velkommen til min video. Her har vi GTA, og jeg skal også lige introducere min kameramand. Sig lige hej. Hej. Nå, men nu skal jeg lige ind i garagen og se, hvad for nogle biler jeg har holdende. Så jeg kan nogle holdende, så køber jeg en tank. Nå. Nu er jeg på vej ind. Nu har jeg holdende. Intet. Så kom tank. Ja, det gør vi. Hvis du køber en tank, så kommer den hen i lufthavnen ved hans hangar. Så du hører den nu. Husk at abonnere og like. Ja. Så nu køber jeg din tank. Nu køber jeg den. Det koster mange penge. Vi har kun 22 millioner. Ja. Så kan jeg lige få en taxa, så jeg kommer ned til lufthavnen. Nej, jeg køber bare selv. Hvad synes du om min bil? Hvad kan man? Hvad synes du om den? Den er meget flot. Og jeg beklager, hvis det ryster meget. Det er fordi, jeg holder den med hånden. Men det gør ikke noget. Men ved du nu, hvis jeg abonnerer, og jeg får 200 subscribers, så viser jeg mit ansigt. Nå, så kan vi videre. Der skete en lille fejl, så det kan godt være, at den stoppede. Så det kan godt være, at den lige pauser lidt, men vi er tilbage igen. Nå, men vi er nået ikke derhen, så jeg vil sige, husk at abonnere og like. Og skriv noget nede i kommentarerne, der søger mig og min kameramand. Så vil jeg blive rigtig glad. Men I kan se tanken i næste video. Nå, vi ses.